Velkommen til Æselød Productions. Denne gang skal vi besøge et helt særligt sted. Det hedder Amager Fælled, og det ligger meget tæt på centrum af København. Amager Fælled har været ladet i fred i 7.000 år, men det er ved at være slut. På et større areal, som ligger nede i det sydøstlige hjørne af Amager Fælled, det hedder Amager Fælled Kvarteret, skal der nu bygges huse. Vi i Æselød Productions har besluttet os for, at det er tid til at sige sidste farvel til det her unikke sted, som indtil videre hedder Amager Fælled, men vi kunne måske omdøbe det til Amager Farvældet, og jeg håber, du er frisk på at kigge med. Vi afbryder med meddelelse. På selve det sted, hvor vi har foretaget vores højst elaborerede og ritualiserede dansebevægelser, er der blevet observeret et eksemplar af rørdrum. I Æselød Productions har vi selvfølgelig særligt hæftet os ved, hvordan den her ellers meget anonyme fugl lyder.